Når man er logget ind og sin holdsport-profil, så er det første man bør gøre, det er at gå ind under profilindstillinger, og så ind og gennemgå, om ens oplysninger de er rigtige. Navn og e-mailadresse og brugernavn kan man faktisk også ændre her, hvis man har lyst til det. Sådan så det ikke er det samme som det var e-mailadresse. Man kan skjule sin adresse for andre, så det kun er træner, der kan se adresse. Hvis man ikke skjuler den, så kan holdkammerater også se den. Hvis man har en ekstra e-mailadresse, eksempelvis hvis man bruger en e-mailadresse i skole, så kan man også skrive en ekstra e-mailadresse ind der. Har man en kontaktperson, så kan man skrive navn og kontaktperson ind. Hvis man bor ved forskellige forældre, altså ved ens mor og far, så kan man tilføje en ekstra adresse her. Så vil det være en rigtig god idé at uploade et profilbillede, sådan så ens holdkammerater og trænere og ledere, de kan genkende en ude og holdsport. Så vi uploader og gemmer et billede her. Sådan, så har vi et billede på. Hvis man har et trøjenummer, man godt kunne tænke sig at have tastet over, så kan man skrive det herinde. E-mail notifikationer. Hvornår vil jeg gerne have en e-mail? Jeg vil gerne have en e-mail, når der sker en holdaktivitet. Og eksempelvis, hvis man har lavet en afstemning om kampens spillere, så vil jeg også gerne have en e-mail om det. Hvis man får lyst til at ændre sin adgangskode et eller andet tidspunkt, så kan man gøre det herovre. Og hvis man har en eller anden position, man spiller og hold, så kunne man måske godt sige, at jeg spiller måske midterforsvar, og så gemmer man det. Mineferie er faktisk også en god ting lige at opdatere, fordi hvis man er på sommerferie, eller vinterferie, eller efterårsferie, eller hvis man skal konfirmeres, eller hvis man har en eller anden weekend, hvor man skal til familiefødselsdag, så kan man faktisk lægge dem herinde, og så gemmer man dem, så kan træner ikke udtage en til kampe. Ude på din egen holdside, der kan du så vælge, hvad der skal vises herude. Har du en Facebook-profil, så kan du tilknytte din Facebook-profil her. Så ude på din profilvisning vil det nu være se sådan herude. Du kan se dine holdkammerater og dine træner og dine ledere herude. Du kan gå ind her under spillerliste, og så kan du vælge roller, så vil du gerne se alle spillere, og så kan du se alle dine holdkammerater henne her. Du kan se, hvordan man kan få fat i dem, og hvis du skal have fat i en træner, så kan du så se alle trænere herinde.